Altså, vi vinder 3-1 i dag mod Thy, den her træningskamp, og du er i hvert fald selv involveret i et mål også. Hvordan ser du selv kampen i dag? Det er jo altid svært nogle gange, når det er de første kampe i sæsonen, men jeg synes, vi får arbejdet godt ud af en lidt dårlig start, så det er jo også altid dejligt med en sejr, så det er fint. Og I er mange unge, der får lov at spille med i dag. Mange af den gamle U18-klan, der ligger sådan på grænsen til at skal op. Det må være dejligt at se nogle af de gamle holdkammerater, men man er sammen igen på førsteholdet. Ja, altså det er altid fedt at komme tilbage med dem, og det er også fedt at se, at vi har udviklet os godt, og det viser også bare, hvilken talentudvikling de har i vores juniorer. Og en af talenterne, som også er en god veninde og holdkammerat til dig, Karoline, hun laver et mål her til 3-1 til sidst. Hvad tænker du, da du ser den tur, hun lige tager? Ja, altså hun er jo god. Sådan. Ja, det er jo fedt, der er nogen, der kan sådan noget, og man tænker jo bare, wow, altså, jeg vil da også gerne kunne sådan noget, men jeg ved, hvad hun kan, og jeg kan jo også nogle andre ting, så vi arbejder jo godt sammen, og det er altid fedt med sådan nogle dejlige mål. Og hvad må du selv til den her forsæson? Hvad har du sådan af forhåbninger? Jeg håber selvfølgelig på mere spilletid, og det er jo også det, man arbejder på, altså sådan at få mere spilletid, mere erfaring, så man kan blive lige så god som de andre spillere, man spiller med.